Men kommer du til at træne, eller bliver det træning under kapsalas? Nej, der bliver meget træning. Jeg har været ude og sejle. Jeg har sejlet et par hundrede svømme i eliten efterhånden. Jeg kan jo se nu netop, når vi har været ude og sejle lidt frisk luft her, hvor mange tæv båden egentlig kan tåle. Og det er sådan, det er måske ikke så meget vant til herhjemme at give sådan en kryd. Så man må stole på, hvor meget holder, og så bare fyrer den af. Det er jo en fantastisk givende båd at sejle i. Den er sjov. Og som Nick siger, den kan jo ikke helt lige gå i stykker. Nej, det... Så, og jeg tænker, der er bygget 100 af dem, og der er jo, de sejler jo stort set alle sammen stadig. Ikke? Efter så mange år, og de får sejlet rigtig mange dage hver år. Ja. Rigtig mange simpelthen. Så. Ja. Ja, det er manøvre og fokus på bådfart. Ja. Hele tiden. Ja. Men der er så mange ting, man skal tage sig af, når man sejler alene og dobbelthandet, og man bliver nødt til at prioritere lidt en gang imellem. Ja. Hvad der er vigtigst. Man kan sige, at man taber 10-15 sekunder af en vending, er måske ikke så betydningsfuldt, som hvis du sejler et par tiendedel knop hurtigere. Det giver jo langt, langt mere. Ja. Det er der virkelig op. Men især hele fokusen på vægt ombord, på hvor meget du stakker båden op til lun. Og den er jo indrettet ned om læg, så du kan proppe alt grad op til lun og flytte så meget som muligt. Og også især langskib, så der ikke kommer for meget vægt frem i båden. Løssiderne skal den virkelig have vægten langt bagud. Og der ryger det altså helt herud i det bagerste hjørne. Alt hvad der overhovedet kan få derud. Ja. Og det gælder sejl og anker og helt lort. Ja, vi har et schema for vendingerne, hvad man gør i hvilken rækkefølge. Først flytter alt ballasten at graden ned om læg. Og så transfører vandballast, det tager de der små 10 sekunder. Og så slip ro og slip fukken og hive hjem i den anden side. Og, jo. Og det er rutine og bare træne og træne og træne. I vendingerne så får man mere og mere grip af, hvornår skal fokus lægges, og hvor skal du have fokus på at hive den hjem, og hvornår skal du prøve at styre. Da jeg lå at træne lidt for mig selv, der brugte jeg autopiloten til vendingerne, men det går rigtig fint uden. Den kan godt være sådan lidt tricky til. Den der NKE-pilot er fantastisk god til det, men du kan faktisk gøre det bedre selv. Så, okay, ja. Det er altid rart, ja. Helt ud af spillet. Så okay. Det bliver Fyn Rund Classic, og så bliver det 2 uger senere, bliver det F2 Star, og så bliver det Danmark Rundt Single Hand, og Vigby Zero Race efter sommerferien. Og hvad er det så mere, vi skal sejle? Så skal vi op og sejle KDY 1, 2, 3. Og så tror jeg, at sæsonen er gået. Så vil vi få sejlet et par tusind svømmil i den her. Ja. Så. Og du skal sejle Silver Rudder i den også? Ja, ja. Oh ja. Ikke at få glemt. Det er jo også for satan, det er jo vigtigt. Ja, ja. Ja. Meget, ja. Så det var meget sjovt at sætte den op ved siden af en X332. De er jo sådan nogenlunde samme skrogstørrelse og nogenlunde samme sejlplan. Den her, den vejer jo et par ton mindre. Ja. Så jeg tænker, det går nok endda. Men du kan altid komme op mod nogle sejlere, som er bedre eller dygtigere dig selv på dagen, så er båden måske ikke så fantastisk betydningsfuld. Men altså, bådfart er jo taktikernes bedste ven, ikke? Så satser vi for lidt på det. Ja. Så, ja. Men der kommer helt sikkert nogle andre hotshot både, som også kan noget. Det har vi jo set der på Silverwater og på Vigby, siger der er fandme mange fine både med. Ikke? Så. Jo, jo, jo. Og det jeg synes, der er fede ved de der salaser, både ved Silverwater og Vigby, siger, folk kommer jo i det, de har. Ikke? Altså, jeg skal sejle lige op mod en Scampi 30 eller en Ballard. Det går nok også en batænker. Så, men hatten af for dem, der kommer i de både og deltager. Ja. Som vi siger, vi har lidt som parallellen til, når man løber København Marathon. Der stiller 10.000 løbere op. Vi ved godt, det er kun 10, der kan vinde, ikke? Og de andre, de er jo bare med, fordi de vil gerne fuldføre og få en dag ud af det. Så. Ja. Ja. Sådan har, tror jeg, der er rigtig mange, der har dem, de der Silverwater. Og det er en bedrift at fuldføre. Ja. Og vigtigt siger, en endnu større bedrift, det er jo 170 mil ekstra på toppen, ikke? Så, ja. Ja. Ja.